get started, you may learn something. Kunstneren Flau er kendt som en af Skandinaviens mest populære og aktive hardstyle DJ's. Dette er et indblik i manden bag musikken og hvilke tanker, der ligger bag brandet Flau. Grunden til, at jeg har valgt at arbejde med hardstyle musik, det er, at jeg kan rigtig godt lide, når jeg spiller som discjockey, og presse den til det yderste og få den mest euforiske stemning op at køre, få så meget energi i folk. Jeg gør mit yderste for at give folk energi, når de er på gulvet. Og det vil sige, prøve at spille nogle numre med nogle positive melodier, som er opløftende, som er energiske, og sammen med numre, som der har en bassline og har et kick, som får folk til at danse, og som skubber energi til folk. Det prøver jeg på. Der er ingen tvivl om, at jeg får inspiration generelt fra musik. I min verden, der har jeg en opfattelse af, hvad musik det er. Og jeg sorterer meget i, hvad jeg lytter til. Og så får jeg inspiration fra de numre, som jeg mener er musik, og så er det egentlig ligegyldigt, hvilken genre det er. Så det gør jeg. Jeg får absolut inspiration fra andre kunstnere. Alright. Den måde musik opstår inde i mit hoved, som skal udtrykkes i et studie, det kan være lige fra at vågne op og have det i en drøm, altså høre nogle melodier, mærke nogle melodier. Altså jeg vil sige, at jeg går meget ind i mig selv, når det er sådan, at der er noget musik, der skal opstå. Men det kan også godt være, at nogle numre opstår på den måde, at der er nogen, der det kan være en sangskriver, som præsenterer noget lyrik for mig, og jeg synes, det her det virker godt, og det her det virker ikke så godt. Og så retter vi måske til sammen med en komponist. Han serverer nogle melodier for mig, hvor jeg synes, det her det fungerer. Hvis du sådan lige i den her retning ændrer nogle toner eller sådan ting, så tror jeg, det bedre fungerer i min verden. Og det er der, hvor jeg mærker efter ind i mig, hvad jeg føler, der er rigtigt. Hvordan jeg føler, musik skal være. Copenhagen, Heidelberg, Copenhagen, San Francisco, Bisco, Paris, London, Amsterdam, New York, Sydney and Bristol. Copenhagen, Heidelberg, Copenhagen, San Francisco, Bisco, Paris, London, Amsterdam. Det jeg helt konkret gerne vil med min musik, det er egentlig at udtrykke mig selv. Jeg synes ikke, der er så meget mere i det. Altså, det er i hvert fald helt basale. Det er at komme af med det drive og komme af med de tanker og prøve at dele det med folk. Altså, hvis folk kan lide det, så er det jo fantastisk. Kan folk ikke lide det, okay, men så har jeg delt det. Jeg har nogle ting, som jeg synes, der er fedt, og det bliver der så produceret nummer ud fra. Og det er det, jeg gerne vil. Jeg vil gerne udtrykke det, jeg synes, der er fedt, og dele det med mennesker. I mange år i Danmark har jeg arbejdet med den elektroniske musik på den måde, at jeg var med til at afvikle en arrangement, der hed Future Club, og rundt om i hele landet. Men derudover så lavede Future Club så et storebrors arrangement, hvor vi samlede folk 2 gange om året til et arrangement, der hedder Ecstatic. Og klart, Ecstatic, det er ligesom et barn for mig. Det har jeg brugt meget tid og energi på få op at stå, og det har en bestemt føling for mig. Det er Skandinaviens leading hard dance music event, og som er en unik ting i Danmark, og jeg er glad for at være med til at skabe det. Og jeg er også helt sikker på, at Ecstatic har haft en betydning for
den elektroniske musikkultur i Danmark. Det er ikke pengene, der er et mål. Det er simpelthen, der er et grundlæggende mål, det er at sige, at jeg kunne arbejde og kunne leve af musikken. Og den dag, jeg ikke kan det, jamen, så må jeg jo så få et andet arbejde, og så måske lave musikken som en hobbybasis. Men i hvert fald, det der er det grundlæggende mål. Hvad der kommer ekstra, det er jo bare en bonus. Det er jo bare fedt. Hvis jeg skal beskrive mennesket bag kunstneren Flau, så er det egentlig en jordnær gut med begge ben på jorden, som godt kan lide at tage det stille og roligt og omgås positive mennesker og omgås en hyggelig atmosfære. Men også måske et menneske, som der har fuld fart på og et drive, som gør, at han sætter rigtig mange ting i gang og putter masser af energi i forskellige projekter. I musikken, eller det kan også være i andre projekter, som der er rundt om musikken. Det er min passion, det her. Jeg har offret mange ting i mit liv for netop at kunne fastholde og give folk den her oplevelse, og det giver mig rigtig meget tilbage igen. Hvis man skal give et råd til at nå derhen, hvor kunstneren Flau er der, manden bag, hvis det er det, man gerne vil, så er det virkelig at gøre op, hvad der er vigtigt for en, og så arbejde hårdt. Det er så simpelt. Det kan godt være, at det kan komme nemt til en, at man kan komme hurtigt til at leve af sin passion, eller mere til. Men jeg vil sige, jo mindre man har arbejdet for det, jo hurtigere kan det også forsvinde igen. Jeg tror, det er rigtig, rigtig væsentligt, at man har kæmpet, og man har brugt tid og kræfter og prioriteret sit liv for at nå dertil, hvor man når sit mål. Vi ses derude.